Hej så og velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er virkelig lang tid siden, at jeg sidst har optaget, men jeg glæder mig til at vise jer den her video. I den her video, der skal vi simpelthen ind og se, hvad min lille søster har i hendes kasser. Så lad os komme i gang. Nu skal vi ud og se, hvad min søster har. Okay. Se igen for dør, Stine. Her ser vi så lige starten af hendes værelse. Spændende. Ej, hvor var hun så som baby. Nå. Ja. Lad os se, om hun gemmer noget spændende i hendes kasser. Eller ting at sige. Bare en masse råd, vil jeg sige. What the fuck? Jamen okay. Okay, hun bruger allerede make up før mig. Uha. Ja. Nå, hvor er du så? Lad os se, hvad vi har herinde. Flere telefoner. Et eller andet. Lad os se, hvad vi har her i. Hold nu kæft, mand. Fuck, jeg har aldrig set så meget rod et sted. Nøgler et eller andet. Yes. Er der noget her i? Der er noget i. Se hvad der er der. En masse minusting. Tak for cute. Jeg skal lige sige, at min søster er 12 år. Den dufter godt. Ej, okay, den dufter faktisk meget godt. Monies! Oh fuck, jeg er bange for, at de falder sammen. Og den har noget spændende herinde. Fuck, man. Den har jeg også. Den dufter fucking godt. Hvis der er nogen, der skulle have lyst til at købe sådan en Playboy-ting. Så den er god. Jeg siger det bare. Den her, den dufter nu også meget godt. Jeg har så 2 inde med mig. Så ja. Min søster er meget kreativ. Altså hun kan godt lide at lave ting selv, så ja. Det er meget hyggeligt. Så er der noget, et eller andet, jeg ikke ved, hvad er. Jeg tror, det her hun selv lavede. Det er sådan noget for julegave. Jeg skal komme videre til. Hvad fuck er der her i? Lad os se, hvad der er i. Jeg tror bare, det er en masse Barbie-ting, hun har fået af mig. Okay, det her er jo sådan noget, som vi gav små børn lov til at se på. Hvad er det her for noget? Ej, okay, seriøst. Giv dem noget tøj på, for helvede. Og red deres hår. Der ligger hundredvis af klæder her, men der er ingen af dem, der er tøj på. Men det giver det indtryk af, hvordan hun kan lide dem. Lad os få bakke det her sammen igen. Det er ikke værd at se på. Næste kasse. Der er bare en masse film. Nej, jeg tror det er musik. Videoer. Jeg tror også der er musik her i. Jeg kan huske dem her, for dengang jeg var mindre. Så havde vi det her. Begge to. Der havde vi begge to sådan en her. Sådan en. Jeg kunne aldrig huske, hvad de hed. Jeg tror, det er sådan nogle make-up-piger. Det er ligesom rings, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg skal videre til næste kasse. Jeg tror, det er den reneste kasse, hun har. Er det tøj, der ligger her i? Jeg tror, det er ødelagt tøj. Jeg må hellere lade være med at sige det til mor. Næste kasse. Fuck. Hvad har hun her i? Alle mulige fireben. Jamen, hyggeligt. Tror jeg. Ups. Det lægger hun nok ikke mærke til. Wow. Jeg må heller ikke lide dem. Hvad er det her? Okay, hvis nogen ved, hvad det her er, så må I godt skrive det i kommentarerne. Yes.
næste. Jeg må sige, at jeg finder en masse fascinerende ting inde på hendes værelse. Og hvor de er søde. God jul alle sammen, og godt nytår. Jeg tror, vi er lidt over det. Ja, lad os lægge den igen. Hvad har vi ellers i? Jeg tror, det er noget, hun har lavet i børnehavene. Momio-kode. Ups. Jeg må heller ikke den der. Er hun god i skolen? Det er en sangbog. Fedt, mand. Skal vi synge lidt? Fedt. Jeg tror bare, vi går videre til her i. Jeg har sgu en fjernstyret bil, sådan en har jeg også i blå faktisk. Den er meget sjov. Og den virker. Vi ser, den virker. Okay, jeg har tændt for den her. Jeg har tændt for den her. Kom så. Acid. Kom så. Jeg tror ikke, den virker. Og så har vi den sidste kasse. Den brugte jeg også selv, dengang jeg var mindre. Lad os lige lege lidt med det. Og så har hun egentlig ikke så mange flere spændende ting. Jeg har en skab, men så yes. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg ved godt, at den måske ikke var så spændende igen, men ja. Jeg prøver at komme igen, men jeg har ikke sådan nogle idéer, så det er ikke derfor, jeg ikke er sådan meget online på YouTube. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Giv mig et like, hvis I godt kunne. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så den. Vi ses næste gang. Hej hej.